frispark. Nej, forholdsregel. Åh, en stor forholdsregel! Tilbage på vej, så det er Arrow, han har altså tid til lige... Ja, lige præcis at få skiftet, og så kan få den ned i den rigtige zone. Skal det her? Den der? Det gør Vejle. Vi holder øje nu. Ronaldo. Er han i? Der kan ske noget nu! Stjerne i dansk FIFA i øjeblikket. Så må man også bare konstatere, når man ser de to hold, der i finalen. Det er altså to hold, som virkelig har arbejdet sindssygt hårdt. Og Lars Hjort har vendt kampen på hovedet. 2-1 til Vejle. Det er samme defensivt. Lad os se, Sam Borta. Han kan ved også, at et udebanemål. Her vil gøre en kæmpe forskel. Mindre billedet af kampen. Sindssygt. Her er frispark. Nej, forholdsregel. Og det gør en kæmpe forskel. Det er så ulækkert.